anvende et termisk kamera, og seniorforskerne Christian Ball og Kurt Engelbrecht til at betjene det. Med et termisk kamera kan man måle selv de mindste forskelle i temperatur, og på den måde er det planen Hilan Somananda til Danmark fra Estland, hvor han normalt afholder kurser. Focusing on the energy, but of course what kind of energy is the big question. We'll move a bit of that energy in myself and in the model that will be working with me here. Somanandas teknik er velegnet til vores forsøg, da den kan påvirke forsøgspersonen på en meget synlig facon. Ultimately, this can be also involving what we call in Tantra the sexual energy, because that's also a type of energy in the human being. And by kind of channeling that energy through the body, myself and the person with me, there should be some effects, and the effects are usually that the person starts feeling shivers of energy in the body. It moves on to bringing eventually some healing effects. It's very relaxing, but also healing. And eventually it can even become an orgasmic feeling. So it's pretty beautiful in many ways. Personer som Somananda skal prøve, om han kan hele til en orgasmelignende tilstand, uden at røre ved dem. 2 af vores forsøgspersoner har valgt at deltage anonymiseret. De bliver blændet, så de ikke kan se, hvem der healer og hvilke bevægelser, der bliver brugt. The person that receives this treatment can start reacting as if they have some kind of an orgasm. And that's fine. Of course, it can be a bit strange for the average person to think of healing with orgasm together, but it is an incredibly healing energy. This is a fact. The point is that energy by definition is not something which is physical, and therefore when you learn how to concentrate the mind, you can actually control and move energy. And that's why in the yoga tradition there's a simple rule that says energy always follows the mind. And if the mind is concentrated and strong enough, it's possible to concentrate and move that energy where you want it to go. And because of that, when I concentrate, I can do that even without the physical touch. Forsøgspersonen er øvet i at modtage healing af denne her slags. Forsøger man den samme seance på en af vores andre forsøgspersoner, som ikke har prøvet healing før, så er der langt mindre effekt. Men det er ikke det, forsøget her går ud på. Vores forsøg handler om, hvorvidt der er påviselig forskel på healerens hænder og på almindelige hænder. Så uden forsøgspersonen ved det, vil jeg bytte plads med healeren under forsøget. Og forsøgspersonens reaktion er overraskende. Så snart vi bytter plads, siver luften ud af ballonen, og efter kort tid ligger hun næsten helt stille på briksen. Lige inden forsøget havde både healeren og jeg afsprittet og vasket hænder, så ingen lugte skulle kunne afsløre, hvem der var hvem. Forsøgspersonen har ikke mulighed for at vide, hvem der healer hende på hvilket tidspunkt, og der er ingen lyde eller lugte, der kan afsløre, hvornår vi bytter frem og tilbage. Men så snart healerens hænder kommer tilbage, vågner hun op igen. For you, I'm sure you have a lot of skills in many, fields, but when it comes to this field, you haven't trained in that. And if you don't trigger the energies in yourself as I do and as I teach people to do, then obviously at some point there will be a kind of receding of the energy, and then you find yourself trying to do it without much results. And then I step in and I, again, ignite the energy because I know how to move my energy as well, and then the cycle starts happening again, the synchronicity takes place, the resonance is in play. Altså som forsker, så tror man jo på, at der er en naturlig forklaring på den slags ting. Altså, det er da klart, når man sidder og ser det, så ser det mærkeligt ud. Men altså, vi kan ikke se nogen temperaturmæssig effekt af hans healing. Det er jo svært at sige, hvad det er, der foregår. Har I en forklaring på, hvordan de kan mærke forskel på os? Altså ikke nogen forklaring, som vi umiddelbart har kunne se, sådan set fra sådan videnskabelig synspunkt. Men er der forskel på vores hænder? Altså man kan jo sige, at han kunne finde ud af det, og det kunne ikke. Du har noget at lære nu. Der må være en anden form for suggestion, tror jeg. Det handler om at finde ud af, hvad der gør, at forsøgspersonen kan mærke forskel på mine og healerens hænder. For en sikkerheds skyld benytter vi denne gang 2 forsøgspersoner. De får begge en elektrode. Der sker noget, når healeren er der, sammenlignet med når en anden er der. Så vil det i hvert fald give det resultat, at der må være en påvirkning. Han rører jo ikke patienten, så der må være en eller anden påvirkning, som vi så må acceptere, der er der.
Jeg er ikke sikker på, at vi med vores naturvidenskabelige modeller er i stand til at forklare, hvad det er, healeren gør ved patienten. Det er heller ikke sikkert, at vi skal være det. Igen er det tydeligt, at man kan se en markant forskel fra healerens hænder til mine. På begge forsøgspersonerne. Kan du se nogen forskel på den her? Ja, jeg kan i hvert fald se forskellen imellem den healing, som blev givet rigtigt, og den healing, hvor vi ligesom prøvede at gå ind og fake det. Susanne slapper 45% mere af at lade kroppen tage imod, når det er den rigtige healing. Og forskellen er faktisk endnu større på vores anden forsøgsperson. Umiddelbart vil jeg sige, at der er måske endda en endnu tydeligere forskel. Cirka en fordobling, når det er den rigtige healer, i forhold til, når det er en forkert. Og det er overraskende for mig, at det er så meget, og det er jo virkelig overbevisende med de her helt fysiologiske mål, synes jeg. Selvom du ikke kan se noget, kan du så mærke forskel på, om det er mine hænder eller healerens? Ja, jag vet att jag gick upp i huvudet och så tänkte jag, har han slutat eller vad händer? Liksom, och jag blev lite förvirrad. Lysen, der er noget i vejen med. Men hvad med teknikken på Aalborg Universitetshospital? Kan den give os en forklaring på, hvad det er healeren kan, som jeg ikke kan, når han healer? I dette afsluttende forsøg skal vi kigge direkte ind i hjernen på forsøgspersonen for at se, om man kan påvise en forskel på effekten fra mine hænder og healerens. Igen et ting, og som vi heller ikke har nogen fornemmelse af, hvordan det kan foregå. Men det er i hvert fald ud over vores, skal vi sige, neurobiologiske forståelsesmodel.